Hej, det her det er Morten. Morten er 13 år gammel og spiller ufattelig mange videospil. Men det er altså gået fuldstændig over gevind. Morten spiller dag og nat, og det synes mor ikke godt om. Ej, mor, nu kommer du kraftedeme ned! Maden står klar! Hold nu kæft, mor. Det er lige et game her. For helvede, Morten. Og han har forresten også fået et totalt overforbrug af energidrik. Mor! Lad mig nogle flere energidrik! Ej, nu har du kraftedeme kæft, Morten! Du bruger deres penge som en lille møghund! Du er så irriterende, mor. For helvede, Morten. Men moren er ikke Mortens eneste ven. Morten er også begyndt at skyde med farlige skydevåben og alt den slags. Men en dag blev det for meget for moren. En dag gik moren ind til Morten. Hokus pokus, lille halvkat! Og så tryllede hun ham op til en diskokugle.